Hej og velkommen til. Mit navn er Tonny Tyksen, og jeg har lavet en automatik på en honningløsner og en Heim honningløsner, og jeg vil rigtig gerne demonstrere for jer. Tavlen, som bierne har forseglet med honning, det kan jeg desværre ikke lige vise endnu, men tavlen sættes i maskinen, og så trykker man start. Og så er tavlen færdig. Ønsker man så mere end de der 3 slag, som maskinen gør nu, så er der mulighed for at skifte program hernede. Program 3, 5 og 7. Og det er bare at slå om. Nu vælger jeg så 7 slag, så sætter jeg tavlen i en gang til. Maskinen udnytter sig hele bredden ved at køre sidelæns, men giver den 7 slag. Maskinen blinker med den grønne knap for at vise, at den er klar til den næste ramme. Og så er det bare at sætte rammen i og trykke på start.